Det bedste ved at være vikar er, at jeg selv kan bestemme arbejdstiderne. Jeg kan selv aftale med chefen, hvornår jeg går hjem, hvornår jeg møder, og hvilke dage, weekender, jeg bestemmer selv. Jeg arbejder som vikar, fordi det giver meget variation i hverdagen, og så havde jeg muligheden for at komme herud, og det er rigtig fedt arbejde. Jeg har sabbatår, så det er jo rigtig fint at komme ud og være på et lager. Et sted som her, det er okay penge, men ellers så er det selvfølgelig fleksibiliteten. Så jeg kan holde min egen ferie og holde mine egne weekender midt på ugen. Det er det bedste ved at være vikar, helt bestemt. Jo, det bedste ved det er, at jeg er blevet ret gode venner med dem, der er fast på lageret, så det er rigtig hyggeligt at være herude. Jeg kan rigtig godt lide at være her. Det er utroligt fleksibelt. Den ene dag er jeg hos Netto, den anden dag er jeg på en produktionsvirksomhed, så jeg møder en masse nye ting og en masse nye mennesker. Vi har valgt at anvende vikar her på virksomheden, fordi det er en super fleksibel arbejdskraft, som kan hjælpe os i peaks og i højsæsoner, og de er meget, meget stabile. Vi har rigtig gode erfaringer med det. Jeg kan bare sige, kom godt i gang.